Hej, vi er Niels Rasmus og Maria fra NA, og vi vil fortælle lidt om de dansk vestindiske øer. Yes. I 1600-tallet begyndte de dansk-norske skibe at sejle til Vestindien, men det har de gjort dog forgæves. Og i indgang til 1600-tallet var det meste af Karibien og Sydamerika koloniseret af de store kolonimagter, Spanien, Holland, Frankrig og England. Men ingen af dem viste nogen interesse for de tre øer, som senere blev til dansk Vestindien. Den daværende konge gav hollænderen Johan de Willum et kongeligt privilegiebrev, hvilket gav ham æren til at handle mellem Danmark og øen Sankt Thomas. I 1652 så danske købmand muligheden, som lå i at handle med øen, efter et skib kom tilbage til København med en meget værdifuld last. Og i 1665 var dansk guvernør Erik Nielsen Schmidt hvor han sejlede til Sankt Thomas med opgaven om at kolonisere øen. Og i 1666 gik den første last i land med sukker, kakao, kanel og pukkenholt. Det meste af det var købt for at blive sendt tilbage til København. Og Erik Nielsen Schmidt han døde så kort efter her. Og i 1668 efter Erik Nielsen Smiths død, blev øen jævnligt plyndret af pirater, og de sidste danskere sejlede sig tilbage til Danmark. I 1670 kom Christian den 5. til tronen, og i 1671 blev et privilegeret selskab ved navn Vestindisk Guianesisk Kompagni etableret, og det fik monopol på handel mellem Sankt Thomas og Danmark. I 1672 gjorde man under ledelsen af Jørgen Iversen Dybbøl som guvernør et nyt vellykket forsøg på at kolonisere på øen Sankt Thomas. Kort efter deres ankomst begyndte man at bygge et fort, som kunne forsvare den nye koloni. Produktion af sukkerrør blev efterfølgende sat i gang. I 1680 stod Jørgen Dybbøl Iversens fort færdigt og blev opkaldt Fort Christian efter kong Christian den 5. Yes, og i 1718, der var det trods nogle engelske protester, så tog man naboøen Sankt Jan i besiddelse. Og i år 1733 købte man den fjernere beliggende ø St. Croix af nogle franskmænd, og med sine 218 kvadratmeter betød erhvervelsen af St. Croix næsten en tredobling af arealet af de dansk-norske besiddelser i Vestindien. Og i 1852 blev et salg af Dansk Vestindien første gang debatteret i Rigsdagen, og i slutningen af 1800-tallet og starten af 1900-tallet prøvede Danmark i flere omgange at sælge øerne til USA og det tyske forbund. Og i 1917 blev øerne endelig solgt for 25 millioner til USA, som navngav dem United States Virgin Islands. Yes, og så vil jeg lige starte med den første problemstilling, som vi har opstillet. Hvordan var forholdene for slaverne på øerne? Det blev hurtigt gjort klart af europæerne, at hvis man skulle drive plantagerne på de vestindiske øer, så var man ligesom nødt til at benytte sig af de slaver, som der nu engang var som arbejdskraft. Der var mange grunde til, at slaverne ikke var fra Europa, da der var alt for stor klimatisk forskel. Efter at slaverne kom til St. Croix, blev de solgt på diverse auktioner, og derefter blev de ført ud på købernes plantager og sat til arbejde. Eksempelvis så kunne de blive sat til at skulle rydde de nyanlagte plantager for vegetation, hvilket var yderst hårdt arbejde. Det var især arbejde på sukkerrørsmarkerne, som var hårdt krævende, men til dels også de slaver, som arbejdede som tjenestefolk og håndværkere. Slaverne havde ingen rettigheder og indgik under øernes formue i gåseøjne. Det var samtidig også næsten umuligt for slaverne at undslippe denne tilværelse. Få slaver undslap dog, hvilket der var 3 årsager til. Den første mulighed var, at de kunne købe sig til frihed, og derigennem opnå status som frinægere, også i gåseøjne. Anden mulighed var at flygte sig ud i vildnisset, eller til andre af de nærliggende øer. Den sidste mulighed var at deltage i et slaveoprør. Der foregik et oprør i 1733 på Sankt Jan, og derefter overtog slaverne kontrollen med øen. Oprøret varede i godt 8 måneder, og det krævede hjælp fra den franske styrke at nedkæmpe oprøret igen. Og hvad var årsagerne til, at øen blev koloniseret, og hvad skete der efter koloniseringen? Store dele af Karibien og Sydamerika blev hurtigt koloniseret af de store kolonimagter, som f.eks. Spanien, Nederlandene, Holland, Frankrig og England.
Alle disse store kolonimagter havde ikke den store interesse i disse øer. En herre ved navn Johan de Willum havde eneret til handel mellem Dansk Vestindien og Danmark, efter at han havde fået et privilegiebrev af den daværende danske konge. Danske købmænd så handelsmulighederne på øen, og de blev senere koloniseret. Øerne blev herefter brugt til at dyrke blandt andet sukkerrør, tobak og bomuld. På St. Thomas blev der næsten udelukkende dyrket sukkerrør, da det var en vulkansk okkuperet ø. På St. Jan blev der dyrket tobak, bomuld og sukker, men øen var så lille, at den ikke havde så stor økonomisk betydning. Fordi St. Croix var relativt flad, var det på den ø, det meste af sukkerproduktionen foregik. Bærer vi et ansvar? Bærer Danmark et ansvar, og bør vi undskylde for slavehandlen? Problematikken den opstår ved, at en lokal politiker under 150-året for slavernes befrielse begynder at stille krav om en undskyldning fra den danske stat. Historien fylder stadig meget mere på øerne end i den danske debat, og en undskyldning vil gøre en verdens forskel for borgerne på Jomfruøerne, udtaler Shelley Moorhead, leder af bevægelsen til videnskab.dk. Det er heller ikke helt ubegrundet, at de kræver en undskyldning, fordi at Danmark under slavehandlen var involveret i transporten af omkring 100.000 slaver, hvorefter de var tvunget til at arbejde under umenneskelige forhold. Selvom det er lang tid siden, kan man stadig se kolonihistorien på Jomfruøerne. Nogle af de største problematikker i samfundet, som fattigdom og kriminalitet, hænger efter mange lokales opfattelse sammen med kolonialismen. Men hvorfor en undskyldning så ikke lige til? Man kan sige, at de mennesker, som deltog i slavehandlen for længst er døde. Så hvorfor skulle mennesker, som aldrig har været en del af det, sige undskyld for det? En anden væsentlig ting er, at Danmark frygter en økonomisk erstatning, som vi ikke har kapital til at betale. En tredje væsentlig ting er, at vi i Danmark stadig afventer, at FN tager en endelig stilling til spørgsmålet, da det ikke er noget enighed endnu. Den fjerde og måske også det mest væsentlige grund er, at Danmark har solgt Jomfruøerne, og at de nu er en del af USA, så alle diplomatiske forbindelser mellem Danmark og Jomfruøerne skal godkendes i Washington, eftersom USA har givet sin første undskyldning for slavehandel og ikke har betalt erstatning. Dette vil derfor stadig blive betegnet som utidig indblanding i. Og hvilken økonomiske konsekvenser havde øerne for den danske økonomi? Der er ingen tvivl om, at de dansk-vestindiske øer var med til at spille en stor rolle for Danmark. Efter øernes opdagelse opstod en økonomisk aktivitet i Vestindien. Efter arbejdskraften bestod af slaver, og det foregik på en ø, så skulle de komme sejlende dertil, hvilket selvfølgelig også har været krævende både fysisk og økonomisk. Søtransporten blev således en økonomisk forudsætning for europæerne. Generelt gav de mange plantagedrifter godt udbytte i sidste ende. Hvis man sammenligner med europæisk herregård, så var det økonomisk gevinst kun halvt så stor. Det skal dog siges, at det selvfølgelig var langt mindre risikabelt at have en herregård end en plantage i Vestindien, hvor arbejdskraften var tydeligt præget af slaveri. Ja, og de største økonomiske gevinster var efterfølgende også at finde, da der opstod den såkaldte trekantshandel omkring øerne. Øen St. Thomas der blev en af de vigtigste øer i det her samarbejde, og eftersom at øen St. Thomas der ligesom var blevet koloniseret, så begyndte de danske plantageejere ligesom at få øjnene op for sukkeret og alt andet, som der fandtes på øen. Og de efterfølgende knap 200 år spillede disse plantager en afgørende rolle inden for dansk økonomi. Yes.